Kære Jan, det er jo dejligt at høre, at du tager min tale til efterretning. Jeg kunne konstatere, at min bombastiske udtale i hvert fald har haft en effekt, men jeg må nok også erkende, at den måske har skygget lidt for indholdet af det, talen egentlig handlede om. Og den handler omkring det her med medlemsinddragelse. De var som sagt blevet lovet, at der skulle være et sammenskriv til den her kongres. Det er der ikke. Men jeg kan forstå på dig, at der ligger et eller andet sted noget, og det vil vi jo rigtig gerne have ud i organisationen, så vi kan bruge det i den videre proces. Og samtidig så har jeg også et ønske om, at vi får sat lidt skub i den her proces. Fordi at det handler i sidste ende om, at vi skal have inddraget medlemmerne. Og det betyder, at når vi har det endelige udkast liggende, så skal vi også have mulighed for, ude i organisationen, at lave nogle ordentlige ændringsforslag, så vi får et fornuftigt principprogram. Vi snakker om et principprogram, der skal holde i rigtig, rigtig mange år. Og derfor har vi brug for, at det er fornuftigt funderet. Det bliver det ikke, hvis vi kører den samme gamle smøre, som vi gjorde med arbejdsprogrammet for 2 år siden, hvor man starter processen med ændringsforslag fra medio april. Det var lige durk ind i en sommerferie, og huhej, så er vi hen i august og skal have sendt noget ind. Det bliver ikke fornuftigt, og jeg synes, vi skal prøve at se, om vi på nogen måde kan nå at rette op på den her. Kan vi få styret skuden ind på rette kurs? Kan vi få lavet en proces, hvor vi anerkender det store arbejde, der allerede er lavet, og vi også får brugt det i det videre forløb? Tak.